Den må du have. Der kommer. Du skal stikke hovedet ned i der. Ja, for jeg præsenterer kunstneren Erik Clausen. I dag er der sgu ikke så meget kunst. Jeg kommer som gammel og tidligere patient fra Kommunehospitalet. Jeg er en af de få, der har overlevet adskillige hjernerystelser på skadestuen, da I endnu havde en skadestue. Nu skal man fandme helt ud på Rigshospitalet, når man har fået en på skrinet. Og hvad ender det med? Det er mig en stor glæde at stå her på Rådhuspladsen i dag sammen med sygeplejerskerne.
Og det er også en stor glæde at stå foran rådhuset, hvor der er en lille chance for, at sprænghovederne derinde, de kan høre, at der bliver sagt noget, at folk har en tankegang herude på pladsen. Ham der hospitalsborgmesteren derinde, Lars Sengehest, der er udskrevet en konkurrence, at man kan vinde en aften på kommunehospitalet med Lars Sengehest, hvis man kan finde en, der har stemt på ham. Og ikke alene finde en, man har stemt på ham, men også finde en, der gerne vil indrømme det. Så kan man vinde en stor præmie, og man skal bare henvende sig til portneren på kommunehospitalet. Mine damer og herrer, jeg vil ikke tale om kommunehospitalet, og jeg vil heller ikke tale om mine erfaringer med hospitalsvæsenet, som mest består i nogle gode erfaringer med sygeplejersker. Men ikke med nastsygeplejersker. Og der er også noget, når man kommer lidt tættere på dem, så kan man forfremme dem til hjemmesygeplejerske. Men i hvert fald så vil jeg tale lidt om, hvad det er for en tid, at der sker med nogle af begreberne med demokratiet. Det er jo ikke så enkelt, at vi har indflydelse på det, vi laver. Det er jo ligesom, at nogle af de folkevalgte, de tror, at det ikke de skal skabe muligheder. De optræder med, at de skal skabe umuligheder. De tror, at de skal optræde med nedskæringer. Gud skal de ej. De skal da optræde med, at de skal skaffe nogle flere penge. Det er da det, det går ud på. Hvis man stillede sig ind på rådhuset og sagde, at jeg kan blive valgt på at skære ned, det kan enhver idiot, der stiller op med. Det er negativt, og de ved jo ikke noget om det, de skærer ned på. De kigger kun på tallene. De går ikke ud og ser på, om der skal skæres ned på hospitalerne, om der ikke er nogen, der er syge. Nej, man sidder langt fra virkeligheden og skærer ned rundt omkring. Og jeg mener, vi skal nå frem til også at bruge det her til, at vi skal nå frem til, at dem, der har med tingene at gøre, har indflydelse på det. Lad lastbilchaufførerne få indflydelse på trafikken. Lad husmødrene få indflydelse på vores unger. Lad skolelærerne få indflydelse på skolepolitikken. Lad kunstnerne få indflydelse på kunsten. Lad lægerne og sygeplejersker få indflydelse på hospitalsvæsenet. Det må sgu da være os, der laver det, der ved, hvad der foregår. Så må politikerne skaffe nogle penge. Det kan da ikke være meningen, at de bare skal sidde og skære ned. Og så siger de, at vi ingen penge har. Hvem siger det? De har sgu da masser af penge. Vi er et af verdens rigeste lande, så skal vi ikke opføre os, som om vi var et af de fattigste. Det, de taler om, er en prioritering. Det, man taler om, er, at man prioriterer, fordi man tør ikke at sige tingene lige ud. Man siger det omvendt, og når de pludselig ikke vil stå til ansvar, en hospitalsborgmester, så opfinder han en lille overstatslig klike, som han kunne hjælpe med kalder hovedstadens sygehusfællesskab. Det er ikke noget, det er en mafia. Det har intet med fællesskab at gøre. Det er simpelthen den omvendte verden. Og når de så skal lave noget nedskæringer, så kalder de det kvalitetsudvikling. Det er jo det stik omvendte. Jeg ved godt, at vi mænd er fuld af løgn en gang imellem, når vi står ved en bar og gerne vil have skovlen under en sygeplejerske og siger, at man interesserer sig både for dit og dat. Men hun ved også godt, det er løgn. Det er det lille spil, som hverdagen er fyldt af. Men det må jo ikke afløse demokratiet. Det, der afløser demokratiet, er løgnen, forræderiet, som har katastrofale følger. Hvor man vil overlade nogle nedskæringer, som jeg har da ikke stemt på nedskæringer. Jeg har stemt for hospitaler og sundhedssektor. Tør de stille op næste gang og sige, jeg vil gerne vælges, fordi jeg går ind for nedskæringer over for alt det, vi har kæmpet for i en menneskealder. Det tør de ikke. Og det må vi vise dem til kommunevalget. I hvert fald så konstaterer jeg som gammel gadehjørnegøjler, at jeg er blevet overhalet i gøjl og plat og svindel. Man kan sgu slet ikke være med mere. Og det er fuldstændig, jeg mener, sygehusfællesskabet, hvad fanden er det? Der er jo ikke noget fællesskab, men som Lars Sengehest siger, hvad fanden, der er heller ikke hunde i hundekiks. Men til slut, så vil jeg lige tale lidt om, at vi måske skal vende os til noget andet, end at blive behandlet. Måske skal vi vende os til at gøre det selv.
I mange år, så kunne man jo ikke rigtig få en lejlighed, og så bygger man selv et lille hus. Så udviklede det sig til skolerne, der skar man også ned. Så nu får ungerne en video, så kan de undervise sig selv. Så lige pludselig, så blev madammerne så skide frustreret og skulle emancipere sig så meget, så de samlede benene. Så nu skulle man tilfredsstille sig selv også. Så kom politiet og ville jo ikke, tør jo ikke noget mere, så nu skal man tæve sig selv. Så kom kvinderne og udgav en bog, der hed Gen din krop, mener jeg. Og den tror jeg udvikler sig til hospitalsvæsenet. Jeg tror sgu bare, de sender en kniv og en saks og et plaster og en bund bagage. Så kan du få en lille lokalbedøvelse, og så kan du sidde og rode din egen blindtarm. Det skulle da ikke være så svært. Og så måske kan du blive så god, så du kan blive sådan lidt halvprofessionel. Så hvis Tove Fergo skal have skiftet en hofte, så rykker jeg ud. Det skal ikke koste en krone. Det kan jeg godt love jer. Og nu er der ikke noget, man kan ikke skære de to klokker af Lars Sengehest. De har han jo mistet for lang tid siden. Hvor han har fået det lavet, det lille indgreb, det ved jeg ikke. Men man kan høre det på den måde, hans stemme knækker over, når han er fuld af løgn. Og når han prøver at se ud som om, at det han siger er en objektiv sandhed. Kære venner, lad os komme tilbage til realiteterne. Lad os komme væk fra løgnen og illusionen, for bureaukraterne og administratorerne. Hvis de vil have fællesskab i sygehusvæsenet, så er det altså her i dag eller ude på hospitalerne, og det er der, det foregår. Tak for ordet. Jeg skal helt ud på skadestuen nu. Tak skal I have. Ja, det var sandelig en, der kunne sige nogle ord her. Det er sådan, at der også er en lang række af patientforeningerne, der støtter os for at få kvalitet i sundhedsvæsenet. Og den første